Ja, der er 65 km fra Østerhurup til vores næste og samtidig også sidste TV2 på Turby. Der bor knap 9.000 indbyggere i byen Sæby. Lad os prøve at køre ind og se, hvad byen byder på. Hej Hans Ole. Hej så. Ja, du sagde jo godt nok, at vi skulle mødes ind i byen. Jeg havde nu forventet, at Sæby var en lille smule større end det her. Det er jo minibyen, vi står i. En tro kopi af vores gamle gade her i Sæby, hvor du får det i miniformat. Der kan du jo starte med at se, hvordan byen egentlig har været helt fra starten. En lille hyggelig gade her, som har udviklet sig igennem tiderne, både med kirken og med de små købmandsgårde og så videre. Det er jo helt fantastisk, det jeg kan se det. Og jeg fornemmer også, at det er en by, der emmer af historie. Jeg kunne nu godt tænke mig, at vi går op og ser lidt på den rigtige by. Det synes jeg, vi skal. Lad os komme afsted. Ja. Jeg kan ikke lade være med at stoppe her. Hele byens historie i et billede. Er det for meget sagt? Det er slet ikke for meget sagt. Det er nok et af de mest kendte motiver, fotograferede motiver i Sæby. Det ligger tæt på vores unikke by, som er hyggelig og stadigvæk fuld af liv om vinteren og selvfølgelig især om sommeren. Men det her, det er nostalgi for alle pengene. Jamen lad os komme videre. Det gør vi. Ja, allerede nu har jeg jo fået et indblik i, bare ved at gå herned igennem, hvad det er, at den her by den har at byde på. Masser af kultur, masser af historier. Og så har du valgt at sige, at vi skal herind også i en, jeg vil sige skummel baggård, men den ser alt andet end skummel ud. Det er jo det, der er typisk for Sæbys gamle bydel, sådan en baggård som den her, der er bevaret i allerhøjeste grad, hvor at du ser, at man udnytter den som kunsthåndværkerværksted. Og det er jo det, Sæby byder på, især om sommeren her, hvor man kan sige, at der er masser af turister, der går efter det gamle Sæby, det unikke miljø, der er bevaret, som fra dengang Herman Bang og Drachmann og så videre besøgt stedet for over 100 år siden. Det ser i hvert fald super, super smukt ud. Men der er også mange andre ting, der er smukke her i Sæby. Lad os lige prøve at komme ud og se på noget mere. Jeg kan allerede nu se, at der er fedt hernede på havnen. Rigtig hyggeligt. Hvad er det der for noget? Det er tørfisk, eller nærmere betegnet tørrede jyder. Det er sådan en typisk ret fra egnen, som kan spises også som snack, hvor man bare knækker den i stykker og spiser den. Det er rigtig populært. Og det smager godt, eller hvad? Det er der nogen, der synes. Ja, jeg venter med at prøve, til vi kommer igen. Det synes jeg, du skal. Ja, det er ikke nogen hemmelighed, at jeg elsker den her slags havnemiljø og havne i det hele taget. Og den her, den er jo bestemt også en, der er værd at elske. Det kan jeg godt fortælle dig, fordi det er nok en af Nordjyllands mest besøgte havne, du har her. Den bliver jo besøgt i hobetal hver eneste sommer af nordmænd og svenskere og danskere osv. Helt unik, fordi den sådan set også er integreret sammen med vores by. Den er ikke ret langt fra byen, og man kan sige, det er jo fordelen for turisterne, som vi tidligere har snakket om, elsker miljøet her. Det vi står ved her, det er jo sådan set Sæbys varetegn. Fruen fra havet. Fruen fra havet, hun har to sider. Det vil sige, hun hilser sejlerfolket velkommen, når de ankommer til Sæby. Og så har hun et farvel, når de så skal ud på den videre færd. Så man kan sige, den er også meget, meget, meget betydningsfuld for os her i Sæby. Den er et varetegn for os. Jeg kan kun sige, at efter det, jeg har set nu, så glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til at komme igen. Tusind tak for rundvisningen. Velbekomme. Vi ses. Det kan du tro, vi gør. Hej hej. Hej.